troet, det kan man ikke sige, men altså, det er ubehageligt, at en formand for et forbund, som er typografforbund, at han kommer og siger med direkte ord, at hvis ikke man kommer igennem med sine krav, så er man ligeglad med, om virksomheden lukker. Der er trods alt 1600 andre medarbejdere end de 1000 typografer, og dem mener jeg også, Henning Bjerg burde have tænkt på, da han sagde det, han sagde i TV-avisen i går. Er I bange for at blive fyret til den første? Det har været en latent trussel lige siden konflikten startede, at det kunne ske. Og det vil man altid være bange for, ja. Føler I som funktionærer, føler I at truet efter Henning Bjergs udtalelse i går? Henning Bjerg sagde jo i går, at vi kæmper kampen videre, uanset at det koster det danske hus som arbejdsplads. Det er jo klart, at alle i det danske hus må føle sig truet efter den udtalelse.